Så nu skal vi snart have. Hvor hun sød. Det må du gøre det der. Men den tykker bare lidt på den, ikke? Og så skal I samtidig tænde cigaren. Kan I gå hen og tænde cigaren? Vent. Gå nu og tænde cigaren. Så starter vi. Og så lægger I den ned. Jeg tror, den har fået noget spejder. Så er det der. Så Olivia, læg den fra dig. Olivia. Så Olivia, læg den. Det er flot. Okay, så skal jeg skylde mig Philip. Pas på den, pas på. Olivia, pas på. Muni. Du ryger for meget. Det var lidt sejt, det der. Jeg har prøvet det før. Okay. Så er det godt, der var en gave. Jeg tror, den tror, du ender på. Ja, det tror du. Kan du se nok, Michael? Okay. Godt nok et flot sår. Det er det så. Som altid er det mega sejt i bogen her. Mekanismerne eller hvad det nu skal være. Ja. Det er jo det. Louise. Og der er god vind. Naboens hund. Men du skal ikke derom, mand. Du kan sige, at både til TikTok det var 0-0. Det var da imponerende. Da vi var børn. Hej alle sammen. Mig og min bror, vi har lavet en sang, som vi gerne vil synge for jer nu. Det var vi helt tosset med. Det var det så trommer det her. Ja, trommeslæren står bag det her. Pas på. Er færdig? Ja, du er. Pas på. Det er vi ikke så vilde med stegte børn. Pas på med Juns. Nej, det er godt med det varme. Det er så. Kan du sige det? Ja. I forhold til andre hunde. I forhold til andre hunde, Hun dækker sig i den. ja, de andre hunde var mere sådan tilbage på den. Det er egentlig sødt nu, tror jeg. Nu kan man rigtig se. Der er en prægtig trold. Eller det er flot hår. Den trænger mod til en frisør, den trold, men altså. Det er ligesom dig, far, når jeg ikke har været over dig. Okay. Ja, nu bliver det lidt til dig. Det er vildt flot, Johan. Er det gyvel, du har der? Synge, siger hun sunger.
kameraet, når de Jeg har sagt til jer, Fordi i Sverige, der synger de jo. Det gør man også. Midsommervis. Nej. Øjnene. Vipper. Jeg tænker mere på græs. Der er kun 2 sikre, der kigger på billederne, men altså, det ved jeg jo. Så vinder vi. Så vinder vi. Hvis jeg går ind i Maria, så er det ikke så dumt på ryg. Flere måneder. Det er ikke så smart. Han er skiller jo. Ja, det er det der med et kor, der er Hvor mange båler du har været med til gennem årene af den slags? Sådan nogle stykker, ja. Men de har været lige præcis, som de var. Eller Nana, prøv lige at se de øverste grene. De er men bagpå ser de mere. rolig. Nu falder toppen af. Du var